Gurli Gris og de gyldne gummistøvler. I dag skulle den store mudderplaskekonkurrence finde sted. Gurli og hendes venner øvede sig i at hoppe og plaske i mudderpøllene. Min far vinder altid, sagde Gurli stolt. Han siger, at det vigtigste i mudderplaskekonkurrencen er at have de rigtige gummistøvler på. Og mine er meget specielle, for de er lavet af ægte guld. Det er da ikke af guld, sagde Frida Får. De er bare gule. De er ikke bare gule, de er lavet af ægte gummiguld, protesterede Gurli. Har I lyst til noget appelsinsaft? Råbte mor Gris. Ja tak, sagde de alle sammen. De løb indenfor og efterlod deres gummistøvler uden for døren. Da Gurli og hendes venner var færdige med at drikke appelsinsaft, skyndte de sig udenfor til deres gummistøvler. Åh nej, mine gummistøvler er væk, hulkede Gurli. Herre Zebra kom for at aflevere posten. Jeg har lige set en and med gummistøvler på, sagde han. Gurli snøftede. Var de af guld? Nej, de var bare gule, sagde han. Fru And kom løbende ned ad bakken med Gurlis gummistøvler på. Gurli løb efter hende. Fru And, giv mig mine gummistøvler tilbage. Men fru And ville ikke aflevere gummistøvlerne til Gurli. Hun fortsatte med at løbe, til hun nåede kaptajn Hunds båd. Ingen kunne stoppe fru And. Hun hoppede i vandet og svømmede væk. Kaptajn Hund startede motoren. Jeg tror, min båd er hurtigere end fru And, sagde han. Men kaptajn Hunds båd kunne ikke følge med. Det er godt nok en raband, sagde han. Fru And stoppede endelig ved en lille ø, hvor bedstefar Kanin var drevet i land, fordi hans skib var kæntret. Fru And har taget mine gummistøvler, og hun vil ikke aflevere dem tilbage, råbte Gurli. Tag det roligt, Gurli, sagde bedstefar Kanin. Fru And kan ikke komme videre. Men fru And bredte vingerne ud og fløj lige pludselig. Og hun fløj med gummistøvlerne på. Åh nej, råbte Gurli. Fru And flyver op mod månen med mine gummistøvler. Tag det roligt, Gurli, sagde bedstefar Kanin og pegede på naboøen. Vi tager bare min rumraket. Jeg tror ikke, Gurli finder sine gummistøvler på månen, sagde mor Gris. Sludder, sagde bedstefar Kanin, mens han hjalp alle over i rumraketten. 5, 4, 3, 2, 1, fyr! Og så fløj de afsted i rumraketten. Da de var kommet op på månen, ledte Gurli og hendes venner alle steder efter fru And og de gyldne gummistøvler. Lad os spørge i butikken, foreslog Frida Får. Der er der ikke nogen butikker på månen, sagde Får Gris. Men det var der. Postkort, råbte frøken Kanin fra sin souvenirbutik. Isvafler, skovlærspande, kom og køb.
mellemtiden havde bedstefar Gris fået øje på fru And i sin have. Det er vist ikke dine gummistøvler, er det? Spurgte bedstefar Gris. Det var det ikke. Han ringede straks til far Gris. Hej bedstefar Gris, sagde far Gris. Ja, jo, det er rigtigt. Gurli har efter sine gummistøvler. Vi kommer straks. Næste stop er bedstefar Gris have, sagde bedstefar Kanin. Så må vi ned til jorden igen. Gurli sprang begejstret ud af raketten. Mine støvler, mine gyldne gummistøvler, råbte hun glad. Tak, bedstefar. Bedstefar Gris hjalp hende med at få støvlerne på. Nu kan vi deltage i den store mudderplaskekonkurrence, sagde mor Gris. Det kan vi nemlig, sagde far Gris. Vi må hellere skynde os. Den store mudderplaskekonkurrence skulle lige til at begynde. Næste er far Gris, råbte herr Kartoffel. Far Gris tog til løb og sprang og lavede et kæmpe plask ned mod bønnen. Så var det herr Elefants tur. Og herr Elefant lavede et endnu større plask. Herr Elefant er vinderen, råbte herr Kartoffel. Gurli Gris rømmede sig. Må jeg også godt prøve, spurgte hun. Selvfølgelig, sagde herr Kartoffel. Og må alle mine venner hjælpe, sagde Gurli Gris. Herr Elefant så ikke så glad ud. Jeg ved ikke, om det er helt... Nej, det lyder da helt rimeligt, afbrød far Gris. Gurli Gris og hendes venner stillede sig i en rundkreds med hinanden i hænderne og talte 5, 4, 3, 2, 1 og hop! Jubi! Plask! Gurli og hendes venner lavede det største plask nogensinde. Vinderen er Gurli og hendes venner, sagde herr Kartoffel. Jeg ved nu ikke rigtig, prøvede herr Elefant. Hurra, råbte de alle sammen meget højt. Gurli elskede sine guldgummistøvler. Alle elskede deres gummistøvler, og alle var vilde med den store mudderplaskekonkurrence.